Lad os se, hvad fanden vi skal spille i dag. Hvad har vi? En fucking lortespil. Hvad er det der? Lad os finde ud af det. Har I tid til det her? Whoop. Oh shit. Okay. Det er fucking creepy, det her sted. Engelsk. Jeg snakker kun kinesisk. New character, ja, hvis jeg har en i forvejen, så skal jeg sgu da nok have en ny. Kæft, jeg er grim. Jeg skal være julemand. Oh ja. Jeg synes, morgen er lige lukket tæt på. Kan jeg gå, eller skal jeg bare stå? Vi står bare her. Nå, selvfølgelig. Wow, yo, what the fuck? Hvor fanden? Kan jeg ikke? Jeg er en kontrolknap at gøre det på. Hvor det lige har en økse her. Okay. Welcome to the Outpost, Explorer. Tak. Let us serve you our mission. Fuck din mission. Skal jeg være DJ, eller hvad? Research teams were alive. Det er fint. Jeg har ingen venner, for fanden. Shit. Scans reveal an ikke derind, interconnect. There is no beginning or end to these dungeons. Er der ingen ende? Hvad? Eternity. Skal jeg høre dig færdig, eller kan jeg bare lave noget? Ja, sjovt nok ikke spille noget. Shit. Jeg skal bruge våben til noget andet. Reach down and praise crap. Skal jeg flække 3? Så kom, man. Kom nu, man. Hallo? Er der nogen? Skal jeg hernede og bade? Nå, man skal trykke på en knap. Oplæg! Simpelthen fucking ude. Hvordan skal jeg så hive banditten? Ramte jeg? Okay. Look at me! Shit. Okay. Så kan jeg hoppe. Okay. Hvad vil du? Hvad gør vi så? Shit.